If you enter the parliament, you want to know what you have to do and what you can't do. It's a lot of money, and they should definitely know the rules, and they should also know that it's not their money. Det handler om politikere fra Dansk Folkeparti og om deres brug af penge fra EU. It sounds like a very odd arrangement, potentially suspicious. Og det handler om de løfter, Dansk Folkeparti har givet offentligheden om åbenhed og gennemsigtighed. This is quite serious because if it means that they deliberately deceive the European Parliament, then you're talking about fraud. This looks very, very bad. Efteråret 2016. En skandale har ramt Dansk Folkeparti. Det er brandhamrende ærgerligt, alt det, der er sket. Og der er kun én vej frem, det er at få ryddet op. Partiet, der er gået til valg på at gøre op med EU-frås og misbrug af offentlige midler. Vi er fremme i skoene, når det handler om at bekæmpe den her svindel. Undskyld, er I fremme i skoene, når det handler om at bekæmpe svindel? Det er vi. Det kulminerer, da det bliver afsløret af stemmesluren EU-parlamentsmedlem Morten Messerschmidt, har kanaliseret EU-midler fra partialliancen Meldt og Fonden Felt over i Dansk Folkeparti. Det er kollegaen Rikke Karlsson, der får skandalen til at rulle, da hun beder om at få at vide, hvad pengene er brugt til. Det handler om åbenhed, og det handler om, at når man har nogle forhold, og man har adgang til så store midler, så skal man selvfølgelig være åben omkring, hvad de her midler de bliver brugt til. Sagen fører til, at Dansk Folkeparti beslutter sig for at tilbagebetale godt 2,5 millioner kroner til EU, da partiet selv erkender, at i hvert fald en del af dem er brugt i strid med EU's regler. De bliver betalt tilbage til af Europaparlamentet. I mellemtiden har Rikke Karlsson forladt Dansk Folkeparti. Jeg synes måske også i virkeligheden, at det her det er et stort spørgsmål om moral. Jeg er susket, der er ikke den dokumentation, som der skal være, og det er det, vi tager konsekvensen af. Konsekvensen er blandt andet, at Morten Messerschmidt bliver fyret som medlem af partiets absolute top, koordinationsudvalget. Men har Christian Thulesen Dahl nu også fået ryddet helt op i egne rækker? I 2014 blev fire EU-parlamentarikere valgt ind for Dansk Folkeparti. To af dem har allerede haft problemer med at overholde EU-reglerne. Morten Messerschmidt fældede på Meldt og Feldt-sagen og undersøges nu af EU's antisvindelkontor Olaf. Anders Vistesen, impliceret i samme sag som kasserer i Meldt. Du har selv haft pungen frem og vil betale 62.000. Tager medansvar for brug af knap 1 million kroner til blandt andet medietræning og middag med lobbyister. Og jeg har jo sagt til Pia og til alle andre, det beklager jeg. Og så er der Rikke Karlsson. Jeg er glad for, at jeg trak mig. Og Jørgen Dohrmann, kendt som de to, der var med til at fælde Morten Messerschmidt. Nu er DR2 kommet i besiddelse af en lang række dokumenter og interne mails fra centralt placerede kilder. Dokumenter, som handler om Rikke Karlssons og Jørgen Dohrmanns omgang med EU-midler. Det er ikke en af de sager, som vi synes er særlig sjov. Historien begynder i 2014. Jeg hedder Rikke Karlsson. Til EU-valget den 25. maj står jeg på Dansk Folkepartis liste. Rikke Karlsson tager springet fra byrådet i Rebild Kommune til parlamentet i Bruxelles. Med det system, der kører EU, er selve demokratiet i fare, og derfor er EU-valget vigtigere end nogensinde før. Rikke Karlsson får dog ikke nok personlige stemmer ved EU-valget i 2014 til at give hende en plads i parlamentet. Det sørger ham herfor. Det her, det føles godt. Ja, det vil jeg anbefale alle at prøve. Er det det største øjeblik i din politiske karriere? Ja. Morten Messerschmidt. Med 465.000 personlige stemmer trækker han en hel gruppe med sig ind i parlamentet. Anders Vistesen, Jørgen Dohrmann og Rikke Karlsson. Messerschmidts jordskredssejr kommer blandt andet efter, han med denne bog har tordnet mod EU's spild af skatteborgernes penge. Votazione chiusa.
Og netop skatteborgernes penge er noget af det første, de nyvalgte parlamentarikere bliver præsenteret for i Bruxelles. I form af de såkaldte blyantspenge. Hver parlamentariker får et beløb på 32.200 kroner om måneden. Det er lige godt 386.000 kroner om året, skattefrit oven i deres løn. Pengene kaldes for blyantspenge, fordi de skal bruges som et kontortilskud. Altså til løbende kontorudgifter, der skal være direkte forbundet til deres arbejde som EU-parlamentarikere. Vi kontakter en belgisk universitetslektor, Wouter Wolfs, der forsker i reglerne omkring løn og tilskud til EU-parlamentarikernes arbejde. Vi spørger ham, hvad blyantspengene blandt andet kan bruges til. Office equipment, representational costs, ICTs, websites, telephone bills, these kind of things. But it should all be related to the activities of an MEP, to his parliamentary activities. Samlet set udgør blyantspengene en årlig udgift på 300 millioner kroner, som altså er betalt af EU-borgernes skattekroner. Der er ingen kontrol med parlamentarikernes brug af dem, dog skal pengene betales tilbage, hvis de ikke bliver brugt. Det skal vise sig, at Dansk Folkepartis nye parlamentsmedlem Rikke Karlsson, ganske kort tid efter hun er blevet valgt, bruger blyantspengene i strid med reglerne. Som nyvalgt i EU-parlamentet skal Rikke Karlsson bruge en personlig assistent til at hjælpe sig med arbejdet. Valget falder på en bekendt gennem mange år hjemme fra Åbybro. Ejeren af taxaselskabet Flexbilen, Janette Larsen. På grund af administrativt arbejde i EU, kan Janette Larsens officielle ansættelse først træde i kraft for september, hvor parlamentet åbner. Og umiddelbart kan hun først få løn fra dette tidspunkt, men... Rikke ansætter mig fra 1. i 8. Janette Larsen skriver derfor til daværende gruppeformand i parlamentet Morten Messerschmidt, som har ansvaret for ansættelsen. Jeg står nu med et endda meget stort økonomisk problem. Messerschmidt svarer, at han ikke har indflydelse på ansættelsestidspunktet. I stedet henviser han til blyantspengene, som også kaldes konto for generelle udgifter. Rikke kan eventuelt dække nogle af dine udgifter via sin konto for generelle udgifter, men det er hendes afgørelse. Hvilke udgifter Morten Messerschmidt her refererer til, står uklart. Rikke Karlsson får nu OK fra parlamentet til at aflønne sin nye assistent med praktikantløn i juli og august. I midlertid mangler der stadig penge til at dække Janette Larsens fulde løn. Janette Larsen skriver derfor igen til Morten Messerschmidt. Restbeløbet kan Rikke give mig hen ad vejen i form af for eksempel sin kørselsgodtgørelse. På den måde er der reelle bilag for udgiften, uden at det registreres som løn. Det er altså tilsyneladende planen, at assistenten skal lønnes med skattefri kørselspenge, så det ikke bliver registreret som løn. Vi vil gerne vide, hvordan Morten Messerschmidt reagerede, da han fik at vide, at Janette Larsen skulle lønnes med kørepenge. Hun skriver til dig, restbeløbet kan Rikke give mig hen ad vejen i form af for eksempel kørselsgodtgørelse. På den måde er der reelle bilag for udgiften, uden at det registreres som løn. Du får altså her at vide, at Janette Larsens skattepligtige løn skal udbetales med Rikke Karlssons kørepenge. Ja, det... Så det ikke registreres som løn. Hvad tænkte du der? Ja, jeg synes jo, det ser meget bizart ud, og tænker også, det er en underlig måde at begynde i Europaparlamentet på. Det jeg gjorde, det var at gå ind til Janette Larsen og sige, er I sikker på, at det her det er efter reglerne, det er efter bogen? Og jeg fik at vide, at det var det, og det havde parlamentets administration sagt god for. Og... Ja, altså, når der står et helt nyvalgt medlem med sin helt nyansatte assistent, så står jeg altså ikke og tænker som det første, at de lyver over for mig. Vi har spurgt Ben Greve, der er professor på Institut for Samfundsvidenskab og Erhverv, hvad han mener om, at Janette Larsens løn skal dækkes af kørepenge. Jamen, umiddelbart ser det ud, som om man forsøger at konvertere nogle, kan man sige, kørselsudgifter til løn, og så stadigvæk kalde det en form for kørselsudgift, man får dækning for. Og det kan man ikke. Hvis man udbetaler løn, så skal de beskattes, indkomstbeskattes i Danmark, så kan man ikke bare sige, at det er noget andet, som man har fået penge for. Er det ikke simpelthen at snyde i skat, og maskere en løn som noget andet end det er?
Jeg er jo ikke skatteekspert. Jeg synes det. Nej, men du ved da godt, at hvis man har en lønindtægt, så er den skattepligtig. Selvfølgelig. Og så skal den opgives som løn. Så skal man ikke give nogle kørepenge. Det ved du udmærket. Du hører mig ikke modsige dig. Burde du ikke have sagt, den der med at maskere løn som noget andet, den går ikke, Rikke? Jo, men det gør jeg jo også i den forstand, at jeg siger, er I sikre på, at det her er inden for reglerne? Og jeg får at vide, at det ikke bare er inden for reglerne. De har ovenikøbet fået parlamentets lønkontor til at sige, at det er i orden. Vi ved ikke, om Rikke Karlsson faktisk ender med at bruge sin skattefri kørselspenge til at udbetale løn. Men vi ved, at Rikke Karlsson ender med at overføre 30.000 kroner fra sine blyantspenge, ikke direkte som løn til Jeanette Larsen, men til Flexbilen, altså Jeanette Larsens taxafirma. Og det er i strid med reglerne, ifølge universitetslektor Wouter Wolfs. So what do you think the parliament would do if they knew about this? I think they would reclaim the funds because it was not spent the way it should have been spent. It's definitely not allowed. So I use a taxi company. It also raises more questions because this means that apparently European funds were used to support a private company, and that is not the way the money should be used. That is against the rules. I think that European Parliament would like to know what that the service was that the taxi company in this case provided to the MEP. Man må altså ikke betale løn af sine blyantspenge. Heller ikke gennem de ansattes firmaer. Parlamentet har ikke ønsket at udtale sig om enkeltsager. Men efter DR2 beder Rikke Karlsson redegøre for en række forhold, vælger hun i stedet for at svare selv at gå på sin Facebook-side og indrømme flere fejltrin. Det sker den 19. april i år. Den tidligere Dansk Folkeparti-politiker Rikke Karlsson er havnet i en sag om forkert brug af tusindvis af EU-kroner. Hun indrømmer blandt andet, at hun i strid med EU's regler har lønnet sin assistent via sin blyantspenge og skriver: disse forhold må jeg derfor dybt beklage. Jeg føler, jeg har handlet i god tro. Men nøjagtigt på det tidspunkt, hvor Rikke Karlsson er i gang med at ansætte sin assistent, modtager hun en mail fra Morten Messerschmidt. Her instrueres Rikke Karlsson i, hvad blyantspengene kan bruges til. Morten Messerschmidt understreger, at der skal kunne redegøres for dem. Og han vedhæfter denne oversigt. Her står nøjagtigt, hvad blyantspengene kan bruges til. Og der står ikke noget om løn. Rikke Karlsson svarer dagen efter: rigtig mange tak, Morten. Åbenhed, ordentlighed og gennemsigtighed om brug af EU-midler. Det gik DF'erne til valg på til Europaparlamentet i 2014. Partiets parlamentarikere skulle kunne tåle at blive kigget i kortene. Derfor indfører Dansk Folkeparti som det eneste danske parti, at deres parlamentarikere hvert år skal lade en uafhængig registreret revisor gennemgå deres brug af de næsten 400.000 skattefri kroner, de modtager i blyantspenge. Og revisorernes erklæringer skal lægges offentligt frem. Altså erklæringer, der godtgør, at parlamentarikerne har brugt pengene efter EU's regler. Morten Messerschmidt skriver en mail til Rikke Karlsson. Vi vil alle fire fortsætte den praksis i de kommende 5 år. Partiet åbner en særlig hjemmeside til formålet. Altså, transparens.eu var jo en hjemmeside, der blev lanceret i valgkampen, hvor Morten han gerne vil gøre et slag generelt for åbenhed i EU, blandt andet med hans erklæringer, men også med ting omkring, hvordan, som jeg husker det, han håndterede lobbyisme og nogle andre ting, som jo sådan fyldte meget i den her valgkamp. På transparens.eu toner Morten Messerschmidt frem og siger: Dansk Folkeparti ønsker langt større åbenhed, eksempelvis om pengesager, afstemninger og om domme, så borgere og journalister kan se med og kontrollere magthaverne. Men da der skulle afleveres bilag for blyantspengene selv samme år som EU-valget, finder vi denne mail blandt de dokumenter, vi er kommet i besiddelse af. Jørn har vi en udfordring med. Sådan skriver revisor Hans Olsen, der har lavet adskillige revisorerklæringer for Dansk Folkepartis medlemmer siden 2009, og som blev bedt om at lave en erklæring for Jørn Dohrmanns brug af blyantspengene i 2014.
Derfor skriver vi til Jørgen Dohrmann og spørger til hans blyantspenge. Hvordan holder du regnskab med, om pengene bruges, og om de bruges i henhold til reglerne? Men Dohrmann svarer, trods Dansk Folkepartis løfter om åbenhed, aldrig på vores henvendelse omkring bilag. Vi kontakter ham igen, og nu lykkes det os at fange ham per telefon. Ja, det er Jørgen. Ja, dag, det er journalist Christian Slot. Ja, okay. Vi spørger ham om hans brug af blyantspengene. Vi har ikke fået svar på, hvordan du bruger dem, og hvordan det bliver revideret og sådan noget. Har I ikke fået svar på, at I kunne spørge Anders? Nej, men jeg har i øvrigt også talt med Vistesen, og han har fortalt mig, hvordan han gør. Så det korte og lange, det er, at vi vil gerne høre, hvordan du gør det, og eventuelt måske lave et lille interview med dig om det. Kan det lade sig gøre? Dohrmann siger ja til at møde os i Bruxelles 2 dage senere. Det lyder sørme godt. Jeg tager lige en fotograf med, jo, ikke? Jo. Det er bare godt. Det lyder sørme godt. Jamen, det vil være rigtig godt. Det handler om åbenhed. Ligesom Rikke Karlsson spillede Jørgen Dohrmann en aktiv rolle i efteråret 2015, hvor Morten Messerschmidt var under pres for at lægge alt frem i Meldt og Fældssagen. Til Ekstrabladet sagde Jørgen Dohrmann: Læg de bilag frem, Morten. Hvis det havde været mig, så havde jeg bare lagt bilagene frem. Jeg håber da, at alle har forholdt sig til, hvordan reglerne er, uanset hvem de er. Jørgen Dohrmanns udtalelse falder kort tid efter, at han internt er blevet bedt om at fremlægge bilag til revisor Hans Olsen, der har fået til opgave at lave en erklæring for 2014. Det viser en mail til Morten Messerschmidt fra revisoren. Jørgen har vi en udfordring med, og jeg vil nok tage en snak mere med ham og foreslå, at der ikke udarbejdes en for 2014, da han reelt set ikke har afleveret et eneste bilag. Jørgen Dohrmann vil altså ikke rette sig efter Dansk Folkepartis ønske om at aflevere bilag til en ekstern revisor. Vi har, som nævnt, en aftale om interview med Jørgen Dohrmann i Bruxelles. Ja, hej, det er Christian Slot. Hej, vi har en aftale med Jørgen her 3:30. Vi skal op og lave et interview med Dohrmann om, hvordan han bruger sin blyantspenge. Det har vi en aftale med ham om. Og vi vil bede ham vise os sine revisorerklæringer fra 2014 og 15 samt bilagene fra 2016. Men besøget hos Jørgen Dohrmann ender med en lukket dør. Der er kun adgang for én person uden kamera og forbud mod at optage lyd af samtalen. Dohrmann afviser at have lovet et interview. På trods af DF's løfter om åbenhed og gennemsigtighed, vil Jørgen Dohrmann altså ikke vise sin bilag frem. Og det er der ikke noget nyt i. I en mailkorrespondance fra foråret 2015 orienterer den eksterne revisor direktør Hans Olsen fra Grove Horvart Morten Messerschmidt om problemet med, at Dohrmann ikke vil aflevere bilag, fordi ligger hos hans anden revisor, og så har han lavet en intern faktura. JD kører udgifterne via sit eget personlige firma, hvilket gør, at jeg ikke ser de faktiske udgifter, og derfor heller ikke kan afgive en erklæring. Dagen efter fortæller Hans Olsen, at han mundtligt har orienteret Jørgen Dohrmann om udfordringerne. Kære Morten, jeg har lige talt med Jørgen Dohrmann og drøftet det videre forløb. Vi kan dog ikke finde en løsning. Ifølge mailkorrespondancen kører Jørgen Dohrmann altså blyantspengene ind i sit personlige firma. Men hvilken betydning har det? Vi spørger Wouter Wolfs. If the external accountant indeed says that he does not have all the receipts, that is a big problem. That raises a lot of suspicion, of course, because we need, especially in this case, full transparency to be sure that none of the European money, EU funds, is used to support his own private company. Det firma Jørgen Dohrmann driver og angiveligt lader sin blyantspenge indgå i, er ifølge de offentlige erhvervsregister et firma, der blandt andet beskæftiger sig med landbrug og udlejning af erhvervsejendommen. Det er ikke nødvendigvis imod reglerne at køre blyantspenge ind over et privat firma, hvis der er fuld gennemsigtighed, og pengene bruges til det rigtige formål. Ifølge Nikaiosa fra den uafhængige organisation Transparency International EU, som overvåger brug og misbrug af EU-midler, er det afgørende, hvad pengene bruges til. If it's going into a private company, is that deposit of money benefiting financially that company? Is
Is that MEP using that pool of money to further benefit their own company? That's a problem. Vi kan ikke se, hvad Jørgen Dohrmann rent faktisk bruger blyantspengene til. Men parlamentskollega og medlem af budgetkontroludvalget, Dennis de Jong, undrer sig. It looks like a complete mixer. You mean that he mixes the EU money with his private money? Yeah. To put it on a company's account is even weirder. I think it's bizarre. Jeg synes, man her kan se nogen, der har glemt, at der er også krav om dokumentation for, at man overholder reglerne. Man kan ikke bare gøre det, og man kan jo ikke bare blande det sammen i ens eget private firma. Det skal være klart adskilte kasser, man holder pengene i. Da revisoren ikke kan få udleveret Jørgen Dohrmanns bilag, og kan se, at Jørgen Dohrmann fakturerer sig selv, ender han med at afvise og lave en revisorerklæring for ham. Det er vores opfattelse, at den af ham anvendte metode ikke kunne anvendes. Morten Messerschmidt var formand for DF i parlamentet i 2014. Vi vil gerne høre ham, hvordan han reagerede på, at revisoren afviste at lave en erklæring til Dohrmann. Og der skriver jeg øjeblikkeligt til ham, mener jeg faktisk, ret kort tid efter jeg får den der mail og siger, har du styr på det her, Jørgen? Følger du reglerne? Holder vores aftale? Og der får jeg bekræftende tilbage, at han har styr på det, og der ligger en erklæring. Og det har jeg jo ikke grund til at tro andet. Men altså, hvordan sikrede du dig, at Dohrmann ikke bare fortsatte med den her praksis? Jeg kan huske, at jeg rykkede ham masser af gange, både i mails og også mundtligt på vores møder, og indskærpet, at hvis ikke han kunne finde en ordentlig måde med Grove Hovart, jamen så måtte han gøre det med et andet anerkendt revisionsfirma. Mm. Men synes du, det er nok at rykke for det? Når du får at vide af en anerkendt revisor, at hans metode ikke kan anvendes? Det, som jeg får at vide af Grove Hovart, er, at eftersom de ikke kan få originalbilagene, så kan de ikke udarbejde erklæringen. Det her er jo ikke nogen børnehave. Det her det er Europaparlamentet. Vi sidder og laver lovgivning for 500 milliarder mennesker. Så har jeg forventning om, at man også kan finde ud af selv at få styr på de her erklæringer. Så jeg rykker Dohrmann, men det er jo hans eget ansvar. Morten Messerschmidt skriver blandt andet til Dohrmann 7. juli 2015. Jeg er lidt overrasket over, at dette ikke er på plads endnu. Som I ved, er det et krav fra DF, at der udarbejdes erklæringer for anvendelsen af disse penge. Dohrmann svarer samme dag. Han afviser, at revisoren skal have indblik i hans bilag. Om jeg bliver beskattet, er jo ikke hans problem. Mit private regnskab skal han jo ikke have. Messerschmidt kan altså ikke få Jørgen Dohrmann til at udlevere den revisorerklæring, partiet ellers har sagt, de vil udkomme med. Revisorerklæringerne udkommer aldrig på transparent.eu. Den side, der blandt andet skulle bruges til at demonstrere Dansk Folkepartis åbenhed og gennemsigtighed. Og DF'erne lukker siden. Jeg tror aldrig, den har været brugt rigtigt efter valgkampen for den hensigt. Den har ikke været opdateret, som jeg er orienteret om det, siden valgkampen i 2014. Og derfor besluttede vi jo så også i sidste ende som konsekvens af det, at den skulle nedlægges. Ligesom med Jørgen Dohrmann har vi stillet Rikke Karlsson en række spørgsmål om hendes brug af blyantspenge, blandt andet til husleje. Man kan nemlig med sine blyantspenge betale kontorleje til et lokalt kontor i hjemlandet. Men det kræver, at der er et separat aflåst lokale, der er oprettet specifikt til parlamentsarbejdet, og som kun bruges til EU-relateret arbejde. Blandt de mails, vi har fået adgang til, er der en fra revisionsfirmaet Grove Hovart, der handler om Rikke Karlssons udgifter til et hjemmekontor i Danmark i 2014. Hver måned bruger Rikke Karlsson 5.000 kroner af sine blyantspenge til denne kontorleje. Men ifølge revisoren for Grove Hovart er det et problem. I det, der ikke er tale om en ekstern og ekstra udgift, og I ikke har fremsendt nærmere dokumentation. Revisoren gør altså opmærksom på, at man ikke kan betale til sig selv med blyantspenge for en udgift, man hele tiden har haft. Og har man ekstra udgifter, så kræver det et bilag. Så han foreslår Karlsson, at hun piller kontorlejen ud af regnskabet. Vi foreslår derfor, at kontorlejen ikke medtages i de afholdte udgifter. Grove Hovart ender med at lave en revisorerklæring for 2014 for Rikke Karlsson. Vi ved ikke, hvor diskussionen om kontorleje ender. Men i forbindelse med tilblivelsen af dette program har vi et enkelt møde med Rikke Karlsson,
hvor vores fotograf må vente uden for døren. På mødet får vi lov til at se Rikke Karlssons bilag fra 2016. Og her finder vi et A4-ark, hvor hun har noteret husleje, Hulemosevej, 33.300 kroner. Er lige med 25% af vand, varme, strøm, renovation og rengøring. På Hulemosevej i Rold ligger Rikke Karlssons private bolig. Hun fører altså blyantspenge over til husleje i sin egen bolig. Og på kontoret ser vi ingen bilag for de faktiske udgifter til hverken vand, varme, strøm, renovation eller rengøring. Vi spørger Rikke Karlsson, om hun har et separat kontor i sit hjem, og i givet fald, hvem der arbejder på kontoret. Men det svarer hun ikke på. Yeah, it is true that you can use a general expenditure allowance to pay for all the expenses in your local office, but it needs to be a distinct local office that is linked to your parliamentary activities. And in this case, if it's in your own private house, that has nothing to do with her parliamentary activities. She's using the European money to pay for her own personal expenses, which is not allowed by the EU rules. Et par dage efter mødet i Bruxelles skriver vi til Rikke Karlsson og stiller en række opfølgende spørgsmål. Kære Rikke Karlsson, tak for sidst. Vi har et par uddybende spørgsmål. Vi spørger blandt andet til huslejen, og for at få det fulde overblik over Rikke Karlssons praksis, beder vi også om regnskab og bilag for 2014 og 15. Svaret kommer et par dage senere i form af et blankt afslag fra Rikke Karlsson på at medvirke yderligere og en klage over journalisternes adfærd. Tilbage står, at 33.300 kroner af skatteborgernes penge i 2016, ifølge Rikke Karlssons eget A4-ark, er gået til at dække udgifter i hendes privatbolig i Danmark. Som jeg ser det, så er det ikke en korrekt måde at få andre til at betale for ens egen private husholdning. Kim B. Pedersen, også kendt som B. Kim Pedersen, er en anden god bekendt. Han bliver sidste år ansat af Rikke Karlsson nogle få timer om ugen som hendes lokale assistent i Danmark. Vi kunne fungere som et gruppelæge. Vi kunne lave et lysarbejde, som kunne komme til glæde og velsignelse for hele menneskeheden. Kim B. Pedersen er åndelig vejleder og stifter af Teosofisk Forening, som Rikke Karlsson har været medlem af. I et interview med Radio Aalborg har Rikke Karlsson tidligere fortalt, at det åndelige betyder meget for hende. Hvis man vækkede mig midt om natten og spurgte, hvad der interesserede mig allermest i hele verden, så ville det være åndsvidenskaben. Det er det, der vejleder mig og leder mig i at gøre det, jeg gør hver dag. Kim B. Pedersen har også egen virksomhed, hvor han blandt andet tilbyder klaveriance og tyder horoskoper. Og det viser sig, at Kim B. Pedersen allerede har arbejdet for Rikke Karlsson et stykke tid, før han bliver officielt ansat. Blandt Rikke Karlssons bilag fra 2016 finder vi nemlig en stribe dags datokvitteringer for konsulentbistand. Alle udstedt til Kim B. Pedersen. Udbetalt via MobilePay. De kommer fra Rikke Karlssons blyantspenge. I mindre portioner fra 2015 og 2016 er der i alt udbetalt 11.000 kroner. Hvad ydelsen består i, fremgår ikke. Hvis pengene var blevet betalt af lønkassen i EU, havde bilagene været imod reglerne. Der er krav om klar dokumentation. That's clearly in the rules. If you have a service provider, it needs to be clarified what the specific services that this person or this company is delivering to you. And in this case, it is not explained well enough, I think. Rikke Karlsson betaler Kim B. Pedersen konsulentbistand fra sin blyantspenge, hvor man kan undgå at dokumentere, hvad den faktiske ydelse er. Udover de uspecificerede udbetalinger til Kim B. Pedersen, finder vi ud af, at han måned efter han blev fastansat hos Rikke Karlsson, er rejseleder for en grupperejse for medlemmer af Teosofisk Forening.
Teosofisk sommerskole på jul. Vi prøver at lave en 4-stjernet bus med dejlige sæder, gode højttalere, god lyd. I 9 dage fører han deltagerne rundt til kirker, klostre, slotte og parker i Tyskland. En af dagene med en afstikker til Bruxelles, hvor de skal besøge Europaparlamentet. Det viste sig lige pludselig, at der var en europaparlamentariker, som havde lyst til at invitere os på besøg i Europaparlamentet. Vi håber sammen med hende at få lov til at lave en meditation derinde i Europaparlamentet. Kim B. Pedersen og hans gruppe er inviteret af Kim B. Pedersens arbejdsgiver Rikke Karlsson. Besøget udløser et tilskud fra en særlig kasse i EU. En såkaldt sponsorbillet. Hver deltager fra Danmark udløser lidt over 2.000 kroner til transporten og forplejning i Bruxelles. Hvert medlem i parlamentet har 150 sponsorbilletter til fordeling per år. Rikke Karlsson giver nu 42 af sine sponsorbilletter til sin egen ansatte Kim B. Pedersen, så hans sommerskole kan besøge parlamentet i 3 timer og meditere der. Og det var ligesom idégrundlaget bag den her sommerskole, at vi gerne ville prøve at gøre noget nyt. Men det er problematisk at give dem til sin egen medarbejders forening, mener Dennis de Jong, medlem af parlamentets budgetkontroludvalg. Morally, I wouldn't do it. They have a week of I understand meditation and that sort of thing. And then as a compliment, you get a bit of European Parliament, a few hours. That's of course not what the visitors groups are about. EU-parlamentet godkender dog besøget, og Kim B. Pedersen modtager på vegne af gruppen et tilskud til rejsen på godt 84.000 kroner. Efter endt rejse er der et overskud på hele turen på knap 40.000 kroner. It's a bit strange that there is a surplus because normally they would have calculated in the support that we would receive from the European Parliament. And if there is a surplus, either they need to pay back some of the money to the participants because then the trip was not as expensive as it would have been, or they should pay it back to the European Parliament. I stedet fordeler Kim B. Pedersen overskuddet på knap 40.000 kroner mellem 2 teosofiske foreninger. En i København og en i Aalborg. En forening, Rikke Karlsson selv har været medlem af. That's not the idea with the sponsored seat. The idea is that you would make it easier for people to come to visit the European Parliament. And in this case, if the EU money is used to not support the participants, but to support another organization, that's not how the money should have been used. I think the situation begs for a closer inspection, particularly from the Parliament Financial Services. I mean, the control services in the Parliament need to take a much closer look because as it stands, it doesn't look right. Kim B. Pedersen forklarer i en mail til redaktionen, at EU-midlerne blev brugt til at nedsætte rejsens pris med 2.000 kroner per person. Men han vil ikke udlevere de dokumenter, der skulle vise det. Han bekræfter, at der var et overskud på næsten 40.000 kroner fra turen, og at pengene er blevet fordelt med ca. 20.000 kroner til hver af de 2 foreninger. Rikke Karlsson har ikke ønsket at kommentere sagen. Vi vil stadig gerne vide, hvorfor Jørgen Dohrmann angiveligt hvert år fører blyantspengene næsten 400.000 kroner ind i sit eget firma. Da vi mødte Dohrmann i Bruxelles, ville han ikke stille op til et interview. Hej, vi har jo en aftale med Jørgen her 3:30. Og heller ikke udlevere de erklæringer, hans egen revisor, som Dohrmann også bruger til sine private virksomheder, har lavet. Men på et lukket møde fortalte han os, at vi kunne få revisorerklæringerne fra Dansk Folkeparti. Ja, hej Jørgen, det er Christian Slot. Ja, goddag. Goddag. Jeg har lige en lille båndoptager kørende på den her samtale. Du sagde i går, at DF de havde fået de her revisionserklæringer. Men de har dem ikke. Hvem har dem så? Jamen, det er Christian Virking, som fik dem. Mm, og du har ikke selv en kopi af dine egne erklæringer liggende? Jo, selvfølgelig har jeg det. Selvfølgelig har jeg en kopi af mine egne erklæringer til at ligge. Men kunne du så ikke smide mig en kopi af dem? Nej, hvorfor skulle jeg det? Det må de jo beslutte, som de vil udlevere dem eller ikke vil udlevere
Jørgen, men Jørgen, erklæringerne tilhører jo dig, Jørgen. Det er jo ikke noget med partiet at gøre. Det er jo dine erklæringer. Ja, og hvad vil du sige med det? Jamen, jeg vil sige med det, at jeg beder dig om at gøre rede for ca. 400.000 skattefri kroner om året, som er skatteydermidler, og som du har fået lavet en erklæring på. Du vil ikke engang give mig erklæringen. Nej, men det er fordi, vi har jo sådan ligesom intern, at vi har styr på de der ting. Under fire øjne i Bruxelles har Dormand fortalt, at han får blyantspengene sat ind på en separat konto, specielt til disse EU-midler, og at han derfor har helt styr på dem. Og som du sagde til mig i går, så går pengene ind på en separat konto, og der er lavet separat revisorerklæring på dem. Det er jo som du udlægger det. Ja, det var det, du sagde til mig i går, jo. Det tror jeg bare, du er nødt til lige at dokumentere så, hvad det var, at jeg sagde i går, fordi at hele sandheden. At du kunne dukke op på mit kontor, det er fint. Det har du fået tilladelse til. Du har ikke fået tilladelse til at lave kamera og den slags ting med ind på kontoret. Det har du ikke spurgt om, lille ven. Jørgen Dohrmann mener altså, at der ikke er blevet spurgt, om det er i orden at tage en fotograf med. Men for tre dage siden lød ordvekslingen sådan her. Jeg tager lige en fotograf med, jo ikke? Jo. Jeg synes bare simpelthen, at du er simpelthen slagtehund. Du ved jo udmærket godt, hvad jeg sagde til dig i går omkring det med, at pengene går ind og en separat konto. Ja, det sagde jeg til dig i går. Men jeg har ikke mere til for dig, og det er sådan set det. Vi ved altså stadig ikke, hvad der står i Jørgen Dohrmanns revisorerklæringer. Men vi ved ifølge mails fra direktøren for revisionsfirmaet Grove Horvath, at Jørgen Dohrmann kører sine blyantspenge fra EU ind i sit firma. Okay, godt. Hej. Da vi kontakter partiets ledelse, sender Jørgen Dohrmann en kopi af hans revisorerklæringer fra 14 og 15. Det vi får udleveret er side 3 af hans egen revisors skatteerklæring for hans private firma. Vi beder registreret revisor Torbjørn Helmo Madsen forklare, hvad det er, Jørgen Dohrmann har afleveret til Dansk Folkeparti. Den erklæring, vi har her fra Dohrmanns revisor, det har intet med blyantspengene at gøre. Det er et almindeligt privat skatteregnskab, som revisoren har udarbejdet en erklæring for. Så man kan ikke se spor af blyantspengene i den? Nej, der står intet om blyantspenge. Mhm. Men det skulle jo ellers være en erklæring, som siger, at de her blyantspenge er brugt i henhold til reglerne. Ja, ifølge de regler, som Dansk Folkeparti har, så skal der udarbejdes en erklæring fra en registreret revisor, som erklærer, om at pengene er brugt på den måde, de skal, og der foreligger bilag. Men det er ikke det, vi sidder med her? Nej, det er overhovedet ikke det, vi sidder med her, nej. Vi har også vist Torbjørn Helmo Madsen udtalelserne fra direktør Hans Olsen fra revisionsfirmaet Grove Horvath. Jørgen har vi en udfordring med, og jeg vil nok tage en snak mere med ham og foreslå, at der ikke udarbejdes en for 2014, da han reelt set ikke har afleveret et eneste bilag. Jamen, revisoren siger, at jeg ikke kunne få udleveret de bilag, jeg skulle have, for at kunne erklære om de her blyantspenge. Og når man ikke kan få nogen bilag udleveret, jamen, så kan man jo ikke erklære om noget som helst. Det er jo helt klart, og det er jo ganske rigtigt af den revisor. Spørgsmålet er, hvorfor Dohrmann tilsyneladende trækker pengene ind i sit firma, og hvorfor det er så svært at få lov at se hans revisorerklæring. Altså, jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvad der er tanken bagved det her. Fordi hvis jeg havde ren mel i posen og havde bilag på de blyantspenge, som var skattefri, så kunne jeg jo aldrig i mit liv finde på, selvom jeg er en god skatteborger, vil også føre det ind i mit regnskab og betale skat af det. Det kunne jeg jo da aldrig finde på. Han får sin egen revisor til at lave sin erklæring på, at han bruger de her blyantspenge korrekt. Bad du om at se den erklæring? Nej, altså det er ikke mit ansvar at skulle være sådan en overdommer. Hvorfor bad du ikke om at se erklæringen, når du nu havde fået at vide, at der var problemer med den måde, han gjorde det på? Jamen det tror jeg, fordi for det første har jeg meget andet at lave end sidde og være barnepige for mine kollegaer. Og for det andet, når en kollega, som jeg jo ikke på nogen måde har grund til at skulle tro, ikke fortæller mig sandheden, han bedyrer, at der er styr på tingene, og hans revisor har sagt god for det, og han har en erklæring på det, jamen så har jeg ingen grund til ikke at tro på det. Som led i optagelserne til denne dokumentarudsendelse, filmer fotografen Jørgen Dohrmanns private ejendom, hvor han også driver sit firma fra.
Pludselig dukker Jørgen Dohrmann op, står ud af sin bil og hiver kameraet ud af hænderne på fotografen. Det kan du fandme i min tro. Du må ikke tage mit kamera. Jeg må røve, hvor står jeg at filme min ejendom. Hvorfor må du det? Det er jo ingen ejendom. Jamen, det må jeg da gerne filme her på frit område. Hvad vil du bruge det til? Jeg skal bruge billederne til noget. Hvad skal du bruge det til? Du skal filme. Hvis du ikke tager mit udstyr, så laver du da balladen, så gør det. Vil du gerne udlægge det, eller hvad? Ved du hvad? Så... Sluk dit lort. Jamen altså, stop nu. Lad os snakke om det. Helt, lad mig tage mit kamera, ikke også? Og så får du ballade, ikke også? Ved du hvad, jeg skal nok stoppe det her. Så er det nu roligt, ingen udlægger noget. Så stopper jeg den her, ikke også? Jørgen Dohrmann tager nu kameraet, der er blevet ødelagt, og fotografen ringer til politiet for at få det igen. Da politiet ankommer, udleverer Jørgen Dohrmann kameraet. Det viser sig, at memory-kortet med optagelserne mangler. Først nægter Dohrmann, at han har memory-kortet, men da politiet går ind i huset, kommer de efter noget tid ud igen med kortet. Jørgen Dohrmann er nu anmeldt til politiet, som efterforsker sagen og overvejer, om der skal rejses en straffesag. Rikke Karlsson har erkendt, at hun har aflønnet sin assistent Janette Larsen i Bruxelles med sine blyantspenge i strid med reglerne. Og hun har også betalt sin danske rådgiver Kim B. Pedersen konsulentbistand af sine blyantspenge. I en mail fra revisoren hos Grove Horvart kan man se, at Rikke Karlsson i 2014 også aflønnet en Christian Kravmand med blyantspenge. 10.000 for webside og 20.000 kroner for PR. I alt 30.000 kroner. Revisoren beder i mailen om en firmaoplysning eller et CPR-nummer på Christian Kravmand. Og det får han. Men Rikke Karlssons kontor oplyser ikke revisoren om, at Christian Kravmands fulde navn er Christian Kravmand Karlsson, hvilket fremgår overalt på hans offentlige profiler, og at han er Rikke Karlssons søn. Ifølge EU's regler må man ikke hyre og lønne familiemedlemmer. Absolutely not. The rules are extremely clear on this. That's not legal, no. Should she know this? She should know this, yeah, definitely. It is in the general rules. Since 2014, there has been a complete and utter ban on MEPs giving any kind of money to any immediate close family members. And so if she was paying a service provider contract to her son, it would be in clear breach of the rules. At Rikke Karlsson ikke opgiver sønnens fulde navn til revisoren sammen med CPR-nummeret, ser Nick Iossa som en skærpende omstændighed. Based on these papers, it certainly does look like one, she's employing her family member in clear violation of the rules, and two, given the fact that a number of these documents have seems to purposefully delete the last name indicating the relations, that it could possibly warrant fraudulent activity. And she would have to pay the money back if Well, no. There would be two steps. There would be one, the parliament would start a recovery procedure, where essentially that they will request the MEP to pay the money back. And depending on the intent and whether she knew it was in breach of the rules, it could constitute fraud as well. Tidligere har Rikke Karlsson forklaret til BT, at hendes søn fik udbetalt løn af blyantspengene, fordi han lavede en film om hende. Her fortæller hun. Min søn er fotograf, og jeg vil gerne have lavet en film, og jeg vil gerne være tryg. Han har aldrig lavet noget for mig siden. Vi ville gerne have spurgt Rikke Karlsson, hvilken film der er tale om. Men hun vil ikke besvare vores spørgsmål. Til EU-valget den 25. maj står jeg på Dansk Folkepartis liste. Den eneste film fra 2014, man imidlertid kan finde på nettet med Rikke Karlsson, det er hendes valgvideo til EU-parlamentsvalget. Og den er af gode grunde lavet, før hun overhovedet blev valgt til parlamentet. Det er jo slet ikke adgang til at bruge nogle penge, og man kan ikke efterfølgende betale noget andet bagud for det. Hvis hun har givet sin søn penge for at lave en video op til valget, så er det helt forkert, fordi det må de blyantspenge ikke bruges til. I juli 2016, altså for under et år siden, ansøger Rikke Karlsson en anden EU-kasse om køb af videoudstyr til en samlet pris på 230.000 kroner. Også her står der navnet C. Kravmand, uden Karlsson. Rikke Karlssons søn indhenter tilbud om udstyr.
Vi ved ikke, om han har fået betaling for at indhente tilbud. Det fremgår ikke af ansøgningen. Men det fremgår af en mail, at hun spørger. What are the terms for the equipment after end of mandate? Rikke Karlsson får dog afslag på ansøgningen. It's not the private property of the MEP, but of the group. Nobody can keep it for a personal use and must then return it. Igen fremkommer Rikke Karlssons søn altså i dokumenter relateret til EU, uden sit Karlsson efternavn. All of this makes it worse, because you can have misunderstandings, you can have trying to bend the rules a bit, that's one thing. It's not okay, but it's an error. But here you have a whole sequence then of indications that this was deliberate, that the person involved was aware of the fact that she was violating the rules and did everything to hide that from all third parties. So I think that is, if proven, etc., it would make a case of fraud, real fraud. And so any kind of parliament investigation would be able to, or should be able to, at least be able to determine whether a referral to Olaf needs to take place or not. Rikke Karlsson skal ifølge Ayosa altså ikke bare betale penge tilbage, men risikere en undersøgelse af Olaf, EU's antisvindelkontor. På Facebook beklager Rikke Karlsson, efter DR2 har stillet hende en række spørgsmål, at hun i strid med reglerne har udbetalt honorar til sin assistent og sin søn. Disse forhold må jeg derfor dybt beklage. Jeg føler, jeg har handlet i god tro. Hun understreger på Facebook, at alle er velkomne, og hun sætter pris på kritisk journalistik. Nu inviterer Rikke Karlsson pludselig igen DR2 til et interview. Hun vil møde os i sin lejlighed i Bruxelles og svare på spørgsmål. Vi vil blandt andet gerne spørge hende om overførelserne til flexbilen, om dags datokvitteringerne til Kim B. Pedersen og om sønnens efternavn. Jeg fastholder dog som tidligere, at jeg ikke ønsker at medvirke i programmet. Men Rikke Karlsson siger, at vi kan frit tage notater og efterfølgende frit bruge disse. Vi aftaler et tidspunkt for interviewet og skriver for at undgå misforståelser, at vi dog vil optage lyden af samtalen, så vi kan citere hende rigtigt. Og så springer Rikke Karlsson fra igen. Jeg må konstatere, at endnu en gang presses vi helt uacceptabelt. Hermed trækker jeg mit tilbud om at mødes med jer igen tilbage. Presset på Dansk Folkepartis absolute stemmesluger i EU, Morten Messerschmidt, vokser. Dansk Folkeparti beskyldes nu for politisk hykleri. Morten Messerschmidt blev i dag meldt til politiet. Det er hans tidligere parti. Mens medierne er travlt beskæftiget med at afdække Meldt og Fældssagen, forsøger først Ekstrabladet og siden TV2-nyhederne at få Dohrmann til at fortælle, hvordan han selv bruger de EU-penge, han har til rådighed. Og det skaber uro i Dohrmanns bagland i Bruxelles. Det viser en mailveksling, som DR2 er kommet i besiddelse af. Parlamentarikernes pressechef Christian Wederkinck skriver så sent som i september 2016 til Jørgen Dohrmann og hans assistenter. Kære alle, jeg har lidt en udfordring her, som vi bliver nødt til at vende i plenum. Pressechefen forklarer, hvordan det tidligere er lykkedes ham at undgå at udlevere Jørgen Dohrmanns revisorerklæring. Han skriver: Vi plejer at kunne skyde det til hjørne. Sidste år undlod jeg at aflevere Jørgens ved at trække tiden til efter deadline på Ekstrabladet. Jørgen Dohrmann får altså at vide, at parlamentarikernes pressechef er bekymret for, om Dohrmanns revisorerklæring kan tåle en nærmere granskning. Og han er kommet under pres. Jeg vil meget gerne høre jeres vurdering. Afleverer vi, vil de undre sig over erklæringen. Afleverer vi ikke, bliver de mistænksomme. Og det vil give anledning til ekstra undersøgelse. Skriver han altså i samme mail og slutter. Har vi yderligere, som vi kan give dem, som kan lukke deres mistanke? Uanset hvad, så skal det lukkes nu. Svaret fra assistenten tyder på, at han også er bekymret for Jørgen Dohrmanns revisorerklæringer. Jørgens blyantspenge går i modsætning til Anders og Morten gennem hans private firmaer. Korrekt? Det kan unægteligt se lidt suspekt ud.
Og pressechefen bekræfter. Hey, mester. Ja, det stinker. Der er ingen tvivl om, at vi må forvente, at det bliver en sag. Hvad der herefter skete, melder korrespondancen ikke noget om. Sagen kommer aldrig offentligt frem. Men hvad vidste Dansk Folkepartis ledelse om sagen, der bliver omtalt med ord som suspekt og stinker? Vi spørger Morten Messerschmidt, hvordan han informerede om de spørgsmål, der var blevet rejst til Dohrmanns regnskaber. På daværende tidspunkt var han stadig medlem af Dansk Folkepartis topledelse, Koordinationsudvalget. Du sad jo i Dansk Folkepartis absolute topledelse, Koordinationsudvalget, dengang. Hvem i partiets top orienterede du om, at der var problemer med Dohrmanns måde at håndtere de her blyantspenge på? Jeg tror ikke, jeg orienterede i den forstand. Jeg nævnte det sådan en passant på et af vores møder, tror jeg. Men indskærpede også, at det var noget, jeg havde styr på og som blev håndteret. Men det er klart, at vi talte jo meget bramfrit i ledelsen. Meget venskabeligt, vil jeg kalde det. Så selvfølgelig har jeg lige nævnt det, når jeg har givet en status for, hvad der er gået. Hvad sagde du? Kan du huske det? Jeg kan ikke huske det ordret. Jeg kan godt huske, at jeg sådan nævnte det. Men hvordan præcis ordene er faldet, ved jeg ikke. Det, jeg kan huske med sikkerhed, det er, at jeg bad ikke ledelsen om at gribe ind, men det var noget, som jeg gerne selv ville håndtere. Men hvis du ligesom skulle tage helikopteren op og mærke efter ind i dig selv, ja. Hvordan har du det så med, at to af dine partikolleger dernede på din vagt i den grad ikke har gjort det, som DF netop slår sig op på, at man skal gøre? Jeg synes, hvis det, du fortæller mig, står til troende, så synes jeg da, det er utroligt ubehageligt. Og bestemt ikke i overensstemmelse med de retningslinjer, som hverken Dansk Folkeparti udstikker, men vil jeg tillade mig at sige, uden at skulle forhåndsdiskontere noget, heller ikke overensstemmelse med parlamentets retningslinjer. Vi ved, at Dansk Folkeparti i 2014 har instrueret sine nyvalgte EU-parlamentarikere om, at de hvert år skal få lavet en revisorerklæring på deres brug af blyantspengene. Det bekræfter den nuværende leder af DF-gruppen i EU, Anders Vistesen. Vi sagde til hinanden, jamen prøv at høre, vi er jo alle sammen enige om, at det gælder det her med, at vi skal have revisionserklæringer. Og så har vi egentlig haft håndslag på det lige siden. Morten Messerschmidt har fortalt, og mails viser, at han gentagne gange over for Rikke Carlsson og Jørgen Dohrmann har rykket for, at der kom styr på deres revisorerklæringer. Jeg kan huske, at jeg rykkede ham masser af gange, både i mails og også mundtligt. Alligevel har vi beskrevet en række eksempler på brug af blyantspenge, som eksperter mener er i strid med reglerne hos Rikke Carlsson. Både mens hun var DF'er og fra tiden efter. Blandt andet betaling af kontorleje i sit hus i Danmark. She is using the European money to pay for her own personal expenses, which is not allowed by the EU rules. Løn til sin egen søn. She's employing her family member in clear violation of the rules. Og uspecificeret honorar til assistent og åndelig vejleder. For Jørgen Dohrmanns vedkommende har eksperter vurderet, at han kører de 400.000, han årligt modtager i blyantspenge over i sit firma. Og dermed, tilsyneladende, blander sin EU-økonomi sammen med sin private økonomi i firmaet. We need, especially in this case, full transparency to be sure that none of the European money, EU funds, is used to support his own private company. Om pengene er brugt forkert, det kan ingen andre end Dohrmann vide. For han har ikke fået lavet et særskilt regnskab for blyantspengene. Hans skatteerklæring nævner dem ikke med et ord. Og han har afvist at få lavet den revisorerklæring, som partiet har krævet. Det har intet med blyantspengene at gøre. Der er susket, der er ikke den dokumentation. Vi er fremme i skoene, når det handler om at bekæmpe den her svindel. Undskyld, er I fremme i skoene, når det handler om at bekæmpe svindel? Det er vi. Vi spørger Peter Skorup, hvordan et parti, der har krævet transparens, gennemsigtighed og orden i pengesagerne, kan leve med det. Jamen, det er klart, det har været noget roderi omkring det, der er foregået i Europaparlamentet for Dansk Folkepartis side. Det har man kunne konstatere. Og der har vi gjort, hvad vi kan for at rette op på det. Dels ved at tilbagebetale nogle penge selvfølgelig, men altså også ved at sige, at de revisorerklæringer, de skal være retvisende. Og hvis der er råd, så skal der rettes op på det råd, så der kommer ordnet forhold.
Peter Skaarup har dagen før vores interview med ham haft Jørgen Dohrmann inden til en samtale på Christiansborg. Det er ikke en af de sager, som vi synes er særlig sjove, og det er også derfor, vi prompte reagerer, da vi bliver forelagt sagen. Han er blevet advaret igen og igen om, det her det er galt, og alligevel er han fortsat med det. Og det er selvfølgelig heller ikke godt nok, og der vil jeg så bare sige, at der hæfter jeg mig ved, at Jørgen Dohrmann fremadrettet sørger for at få bragt de ting i orden, så der redegøres klart for, hvordan pengene bliver brugt. Efter Jørgen Dohrmanns samtale med Peter Skaarup, får vi pludselig en opringning fra Vamdrup. Nu vil Jørgen Dohrmann gerne stille op til interview hjemme på gården, og blandt andet forklare, hvad han vil gøre fremover. Jørgen Dohrmann, hvad fik du besked på at gøre? Jamen det er jo netop at fremlægge en revisorerklæring, som er lidt mere præcis, som du kender fra Anders Vistesen og Morten Messerschmidts revisorerklæringer, at de bliver lidt mere præcise end det, de har været de to foregående år. De her blyantspenge har jo intet med dit IS, dit APS, din privatøkonomi, din kone eller nogen som helst andre gør. Det er jo EU-penge. Du må ikke blande dem sammen med dine andre penge. Ja, men det er jo en del af det hele, kan du kalde det, altså af min samlet økonomi. Så derfor der kan det jo ikke være anderledes, end at man ligesom tager det hele og får det kigget efter. Dohrmann og Skaarup lover de rette revisorerklæringer fremadrettet. Men hvad med de år, der allerede er gået? Du ved, at han har fået over 1 million kroner indtil nu, hvor der ikke ligger sådan en erklæring. Så jeg forstår ikke helt, at du ikke går ind og siger, jamen vi vil have en revisorerklæring fra en registreret revisor på de penge, du allerede har fået os. Jeg vil da også tro, at en revisor går ind og ser på, hvad har egentlig forbruget været tidligere med henblik jo på at kunne gøre op i den sidste ende, hvor mange penge skal tilbagebetales. Når jeg spørger om det, så er det jo fordi partiet har forlangt, at man hvert år skal få lavet en revisorerklæring. Det er jo ikke sådan, at partiet forlanger, at efter de 5 år dernede, så skal man bare sørge for at gøre regnskab op. Og grunden til, at jeg ikke svarer fuldstændig klart på det, det er, fordi det er ikke noget, jeg i det daglige har med at gøre. Men for mig at se, så skal der jo selvfølgelig redegøres for midler i hele den periode, som man har været medlem af Europaparlamentet. Det skal ske fra Jørgen Dohrmann, det sker også fra Anders Vistisens side og Morten Messerschmidts side, som har siddet for Dansk Folkeparti. Men ifølge Dohrmann er det af nyere dato, at partiet stiller krav om en erklæring specifikt på blyantspengene. Jamen, det har slet ikke været på tale, at der skulle laves en separat erklæring på blyantspenge. Det har da været et krav fra Dansk Folkeparti hele tiden, at der skulle det. Nej, så må jeg sige, at så har du misforstået det, eller jeg har misforstået det. Jørgen Dohrmann mener, at det først er blevet et krav, at der skal redegøres særskilt for blyantspengene i september sidste år. Der vedtager Dansk Folkepartis europaparlamentarikere nemlig en forretningsorden. I den står der, at gruppens medlemmer forpligter sig til at få foretaget revision af deres blyantspenge af en registreret revisor, og at den skal udleveres til offentligheden på forespørgsel. Men ifølge Anders Vistesen er der ikke noget nyt i den forretningsorden. Jeg opfatter jo sådan set forretningsorden som om, at vi bare har skrevet det ned, der hele tiden har galt. Altså, der er jo ikke noget på den måde nyskabende i forretningsordenen. Det er bare en skriftlig konfirmering af de aftaler, der har været fra starten af. Forretningsordenen er underskrevet af Vistesen, Messerschmidt og Dohrmann. Er det rigtigt, når Dohrmann siger, at han først i september 2016 overhovedet hørte om, at der skulle laves en revisorerklæring for de her blyantspenge? Nej, altså jeg har svært ved at forestille mig, at man kan deltage i en samtale uden at være vidne om det. Og det gælder både på skrift og i tale. Og det her det er noget, vi talte om ganske indgående, helt tilbage fra efteråret 2014, hvor jeg indskærpede, at over for alle tre kollegaer, at det her det var en praksis, som vi havde og har i Dansk Folkeparti. Den skal videreføres, og det var vigtigt. Det var helt umuligt at misforstå. Jørgen Dohrmann oplyser også, at han hidtil har haft en aftale med Morten Messerschmidt om, at han kunne gøre det på sin måde. Jeg har haft en klar aftale med Morten om, at det, hvad jeg har fået lavet, fordi revisorerklæringen, at den var god nok. Jørgen Dohrmann siger, at hans tidligere praksis omkring blyantspengene, det som Peter Skaarup kalder noget rod, blev godkendt af Morten Messerschmidt.
Men han siger, at du har sagt god for dem, du har sagt, at de var fine nok, og det vil sige, at du har godkendt hele den metode, han har anvendt. Det er faktisk dig, der har sagt, at det er fint nok, Jørgen. Nej, det passer simpelthen ikke. Jeg kan fortælle dig, hvordan tingene de er forløbet, og jeg har ikke på noget tidspunkt godkendt den måde, Jørgen kører sit regnskab på, hverken i forhold til blyantspengene eller hans private økonomi. Messerschmidt har siddet i koordinationsudvalget frem til oktober sidste år. Han fortalte tidligere, at han mener, at han også har orienteret partiledelsen om Dohrmanns metode. Men det afviser Peter Skaarup at kende noget til. Jeg erindrer ikke, at vi har fået besked på, at der var problemer med at få en ordentlig revisionserklæring fra Jørgen Dohrmann eller nogen andre. Siger du til mig, at Dansk Folkepartis ledelse ikke er blevet orienteret tidligere om, at der var problemer med Jørgen Dohrmanns måde at køre de her blyantspenge? Ja, det gør jeg. Jeg har ikke nogen erindring om, at vi er blevet orienteret om det i 2015 eller på andre tidspunkter. Peter Skaarup afviser også at påtage sig et ansvar for Rikke Carlssons overtrædelser af reglerne, mens hun var medlem af Dansk Folkeparti. Jeg tænker, det må hun jo selv svare på. Hun må jo stille op og forklare, hvordan de ting er foregået. Tilbage står, at partiet, der har lovet at bekæmpe fros i EU og lovet at have orden i egne rækker siden 2014, har leveret stof til den ene sag om misbrug af EU-penge efter den anden. Du kan jo se med alle de problemer, vi opruller nu, jo. At der er jo foregået en masse bag ved kulissen. Jamen, så kan du sige, at jeg har måske ikke været god nok til at gå bag kulisserne, men for at gå bag kulisserne skal man jo have en grund til det, og det må jeg indrømme, det har jeg ikke sådan umiddelbart haft. Jeg har stolet på mine kollegaer, men er der bekymret over de ting, du fortæller mig, det siger der sig selv. Først har du Melter Feldt, så har du Rikke Carlsson, og så har du Jørgen Dohrmann. Hvis det her det drejer sig om et andet parti end dit eget, vil du så betegne det som hyklerisk, tror du? At så mange folkevalgte politikere gribes i at gøre det, som partiet i så høj grad kritiserer andre for at gøre? Man kan komme med forskellige tillægsord omkring det. Jeg synes, det har været noget roderi. Kan du forstå, hvis den almindelige vælger mener, at partiet har et ansvar for det, der foregår, også i EU? Jamen, det kan jeg da sagtens forstå, og det er jo også derfor, jeg synes, vi har levet op til vores ansvar ved at meddele Europaparlamentet, at hvis der er midler, som vi ikke kan konstatere er gået til de rigtige formål, og det har vi jo konstateret, det synes vi ikke, de har altid, jamen så vil vi tilbagebetale de midler. Både Anders Vistesen og Morten Messerschmidt har lagt deres revisorerklæringer frem for offentligheden. Vistesen har hvert år haft overskud af sine blyantspenge, som han har tilbagebetalt til EU. Rikke Carlsson er igen blevet bedt om at redegøre for de forhold, vi bringer i dette program. Hun har ikke svaret. Hendes assistent, Jeanette Larsen, har heller ikke ønsket at kommentere. Parlamentet har nu indledt en undersøgelse af Rikke Carlssons brug af blyantspenge. Jørgen Dohrmanns revisorerklæring er angiveligt på vej. Ved redaktionens slutning vides endnu ikke, hvornår den offentliggøres, og om de foregående år også bliver gennemgået af en revisor.